Den her holdsportguide i, hvordan man søger licenser til sit forbund. Her er vi i Rugby Danmark, hvor vi kan søge licenser til Rugby Danmark, og jeg er i deres testklub her, logget ind som Michael, for at man kan søge licenser i holdsport og på forbundsregi, så skal man sikre sig, at man har aktiveret licenser under sine klubindstillinger, abonnementer, hvor man kan se et felt, der hedder licenser. Det her skal være aktiveret igennem en betalingsserviceaftale med klubben, for at man kan få lov til at søge licenser og dispensationer. Og det er simpelthen fordi, at vi kan opkræve pengene til forbundet den vej rundt. Når man skal søge en licens, skal man gå ind på sine medlemmer. Her kan vi lige finde Louise og Michael. Jeg vælger, dem man gerne vil vælge. Her kan man jo også tage et helt hold af gangen og markere alle, hvis det skal være det. Jeg kan søge licenser her ved at trykke på de 3 prikker op i mere, hvis jeg har valgt flere. Så søger jeg ansøger om licens. Og nu har vi lige en her. Den tjekker efter sportsgren, hvilket er en fin ting. Men vi skal lige sørge for, at vi har nogen på den rigtige sportsgren her, for at vi kan søge licenserne til rugby. Når vi gør det her, så får vi en liste af licenstyperne, forbundet har. Og her kan man så vælge, hvad man er interesseret i. Og det her beskrivelse og påkonfirmation, det står lidt rodet lige nu, men det får vi fikset hen ad vejen. Det skal vi lige have en designer til at kigge på. Så bliver det rigtig godt. Her vælger man sine licenser. Og nu kan vi se, at der er blevet anmodet her, så vi kan ikke søge igen, fordi de her personer har fået ansøgt om licenstype. Jeg kan også søge dispensationer. Lad os sige, at vi skal have en dispensation til Louise. Så vælger jeg ansøge om dispensation, og så er der forskellige her, om det er noget ungdomsdispensation, transkønnet, unionsskiftet. Det er de her typer, som forbundet har til rådighed. Man kan skrive begrundelse, og hvis der er felter, som påkræver noget information, så kommer de frem her også, hvis man skal have noget vedhæftet materiale til ansøgningen. Når man har ansøgt om sine licenser og dispensationer, så kan man følge dem under medlemmet og licenser under menuen her. Og her der kan vi se en status på, om de er blevet godkendt, om de afventer, og hvis de er blevet afvist, hvad der er blevet kommenteret på. Her mangler vi noget for eksempel.